Vi kan bare prøve nu. Shit, mand. I got on camera. Det er godt nok her, Kasper siger, kan du ikke lige holde om, kigge på kameraet altid? Nej, vi cykler mod halv ruin. Og det gør bare, fordi vi har lyst til, og det er godt vejr i dag. Og fordi du har tid til det, før du skal til teoriprøve. Og jeg havde lige væltet ganske kort før, og min hjul føles lidt underlig. Men så længe den kan holde det til turen, så er det fint nok. Vi kommer nok til at se, når vi når frem igen. Se på cykler her. Altså, du er velkommen til at sige noget eller snakke. Ja, det er fint. Jeg skal bare have drikke noget, så det er jeg glad. Nu er jeg spændt på, den er åben. Det er lige på den anden side. Ja. Se tårnet nu. Nå, jeg håber, man kan høre mig, fordi det blæser lidt. Men vi er på vej nu mod halv ruin. Og det er lige her rundt om hjørnet nu. Så vi må hygge jer og nyde billederne, der kommer. Sådan virkelig skønt at være herude. Vi skal lige have solside af mig. Jeg har altid aldrig forstået, hvorfor man skulle have en solside, når man interviewede folk, men så kan man jo se mest muligt ansigtet frem for sådan her. Det er godt behageligt for mig, men det er lort for jer, når I skal se det. Der er faktisk en lille sjov historie omkring, at første gang jeg kom herhen til halv ruin, der holdt jeg en pause her, fordi der var det jo grå skyer, der kom regn, kan jeg huske. Så spiste jeg lidt noget frokost, drak noget vand. Jeg kan huske, at jeg røg min pibe herhenne. Det var så fucking hyggeligt egentlig at sidde her, mens det susede, og man bare læ, og man røg bare en pibe og havde det mega sjovt med det. Nå, jeg skal op til Martin. Kom op til Jesper. Jesper er en fucking psykopat engang med. But I love him. Jeg er ikke bøs, okay? Kun det skal jeg spøsse. Jeg skulle lige til at sige. Vi mangler stadig det sidste rum. Jamen, der er et eller andet rester af et eller andet noget, man ikke lige... Man kan godt se det faktisk på kameraet. Nå, lad os komme ud igen. Ja, tak. Oh my god! For! You shall not pass. You shall not! Undskyld. For helvede, Jesper.